Hej. Dagens blog skal i dag ses på computer. Som sagt skulle dagens blog ske på computer. I dag vil jeg fortælle om... Jeg vil ikke fortælle om det, fordi det har jeg simpelthen ikke lyst til. Men jeg vil gerne snakke om et emne mere. Det er Justin Bieber. Hvad sker der? Altså prøv at tjekke det her ud. Det første, når man skriver J på YouTube, så kommer Justin Bieber. Det er lidt weird. Han er kun... Jeg tror ikke engang, han er 16. Jeg tror kun, han er 15. Hvad sker der? Justin Bieber baby. Oh my god, tænker man så lidt. 427 millioner views. Og så nummer 2. Det er en parodi af Justin Bieber. Det er weird. Så kommer sådan her, man trykker bare pause, fordi det er stille med ikke til at holde ud. Se, så trykker man. Prøv at se, hvor 79.000 synes ikke godt om den her video her. Altså, det viser bare lidt om, hvor upopulær han faktisk er. Og hvor, altså, ikke for at kritisere dem, der ser det, men altså, det er jo lidt umodent. Fordi at man er lidt mere moden, hvis man har en YouTube-account. Så ved jeg, altså... Ja, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Men altså, der er nogen, der nok kan følge mig. Men der er kun... Ud af 427 millioner, er der kun... 44.000, der synes godt om det. Det er virkelig let. Det er faktisk rigtig, rigtig let. Men jeg skal bare sige... Prøv at se her. Ja. Men thank you for watching. Undskyld dem, jeg gør for 30, men altså, jeg siger bare min mening. Hvis I ikke kan lide min mening, så må jeg bare være med at se min blogs. Thank you for watching.